Hej, og velkommen til min lille film om Mabel, om hvordan man deler filer. Jeg har oplevet, at det er meget svært at sende Mabel-filer til andre, fordi så dukker det bare op som blanke papir og andre ting. Mabel har lige fået sådan en ny ting herude, der hedder Mabel Cloud, og den sidder herude i venstre menuen. Og den kan I åbne, og så kan I se alle de public filer, som andre folk lige har smidt ud. Hvis nu I har nogen, I gerne vil dele jeres filer med, så kan I gå ind og oprette en bruger, eller et dokument, hvor de kan lave det i. Og det gør I ved at klikke hen på den her settings-knap. Og så går I ind på connection, den kommer I så ind på. Så indtaster I jeres e-mailadresse og password for Google account. Det kan I gøre heroppe ved account type. Der går ind og trykker Google account, trykker e-mailadressen, og så kan I trykke remember me, så husker den det, ja. Så logger I ind, og så kan I gå herind og se manage group, og her kan I så se, at jeg har joined en group, og jeg har lavet en gruppe. Og hvis I har lyst til at lave en gruppe, så kan I trykke hernede på det her plus. Tryk her, og så kan I kalde navnet af gruppen. Det kan for eksempel være test. Og I kan forklare, hvad gruppen er. Det er en test. Så kan I så sige, om den er open, eller om dem, der tilføjer gruppen, de kun kan læse det, eller om det skal være sådan, at dig og den, der lægger post ind, det I kan kun se det, og andre kan ikke. Men nu laver jeg sådan en åben en. Den creator jeg så. Den hedder så test med dyr. Så hvis man nu, nu kan jeg så ikke gøre det, fordi at det er den samme account. Men hvis nu der er en, der gerne vil join den her test hernede, så kan jeg gå ind på her, på groups that I've joined. Tryk på plusset, og så søg på gruppen. Det er så test, og så enter. Der kommer så ikke lige noget frem, fordi at, eller jo det gør der, men det er ikke min, der kommer frem. Men så kan man bare klikke på den, man gerne vil være medlem af, og så tryk join group. Og det man så gør som ejer af gruppen, det er at man klikker på gruppen, og så står der pending members, og så går du ind på members, og så der kommer der nogle navn op, som står på ventelisten til at blive accepteret. Så highlighter du bare de navne, der skal accepteres, og så trykker approve, og så skal du bede dem om at genstarte Mabel, og så når de kommer ind igen, så kan de så se din gruppe, og for at se din gruppe, så går de herind i den, hvor der står public, trykker der. Og så kan de scrolle ned til, hvor navn det er. Her står der test. Og så herude i den her side, der kan du så se alle de dokumenter, der er blevet smidt ind. Der kan alle tilføje nu her, fordi jeg har lavet en åben gruppe. Det skal også lige siges, at hvis man nu gerne vil lægge et dokument ind, så går man ind under selve gruppen. Og så hvis nu man laver dokumentet, test, og så en udregning, og f-kolon er lige med 2x plus 4, sådan. Det, så når jeg har lavet det, og jeg vil gerne lægge det ind under gruppen, så går jeg herned i share your document, det står her i sådan en tekstboks. Så kalder du den navnet, og hvad skal vi kalde den? Vi skal kalde den test mesh. Og så trykker man bare enter. Og så dukker den op heromme. Så alle dem, der er medlem i gruppen, de kan så se det her dokument. Og de kan også åbne det ved at dobbeltklikke på det. Og hvis du kan se nogen derinde, som, og du kan også se navnet heroppe, hvem der har lavet det. Så hvis du kan se nogen herinde, du gerne vil kigge på, så dobbeltklikker du bare på det. Og det var bare en kort video om, hvordan man bruger Mabel Cloud.